Glæd dig til en helt ny uddannelse, der starter i det nye år 2025. Det er en uddannelse, der er kreeret til den nye tid, til den nye bevidsthed, den vi lige præcis er på vej ind i og står midt i. Så glæd dig til under den her uddannelse, at du får opgraderet din intuitive, spirituelle healingskapacitet. Du i den grad bliver linket ind i din egen indre visdom. Som den her rejse er en dyb indre udviklingsrejse, hvor du spejder dig ind i fordoms, mysterietraditioner, spiritualitet, som Frans og Clara Assisi, keltisk spiritualitet, ærkeengle og mange flere, som spejler ind i dig, transformeres om til en ny tid, en moderne liv, vi lever i lige nu. Du vil under den her uddannelse virkelig blive forankret i din essens. Du vil stå i det guddommelige under dig, være forbundet med det åndelige over dig, og mærke, hvordan der er en meget større fylde, der er en meget større retning, der er en meget større meningsfuldhed i dit liv, og du vil være i stand til under den her uddannelse efterfølgende at skabe nogle dybe, hele, visdomsfulde processer for andre mennesker, som du selv har været igennem en dyb indre vækst. Jeg glæder mig virkelig meget til at være sammen med dig, arbejde sammen med dig i det nye år 2025 og træde ind i den her nye bevidsthed i moderne tid, lige præcis sammen med dig.